Så Goranovic, da I spiller mod 93 og også andre kampe, så er der altid situationer sådan at til debat. Kunne du godt tænke dig, at man inden for var i anden division? Jeg tror sgu det lige meget værd at kunne tænke mig. Jeg tror ikke, vi får var i anden division. Det kunne da selvfølgelig være dejligt, men så skal der både flere dommere til og flere ressourcer, og jeg ved ikke, hvor mange millioner det koster, så det tror jeg slet ikke, vi skal spekulere i, fordi at det bliver nok aldrig aktuelt at få var i anden division. Så lad mig spørge på en anden måde. Kunne du godt tænke dig, at man fik det? Jeg tænker, der måske godt kunne være noget charme, der går af, hvis man får det. Altså jeg vil sige, at jeg er en gammel skole. Jeg kan godt lide, at dommerne kan lave fejl. Og jeg har ikke altid været en stor tilhænger af VAR, men som man ser, så nogle gange, så når det går mod ens eget hold, så kunne det selvfølgelig være rart. Og når det går med en, så er det jo også dejligt at have VAR, men altså... Det er, hvad det er. Altså, jeg tror aldrig, jeg kommer til at spille under VAR i hvert fald, men det er en blandet følelse, jeg har med.